Ja, så byder jeg velkommen her til Pladerballe Bryghus dejlige forårsquiz, hvor man kan dyste om at vinde en hel kasse af vores nye dejlige påskebryg. Ja. Og vi har faktisk allerede en gætter klar her ved siden af, og det er dig, Jo Brodgaard. Velkommen. Ja, tak skal du have. Ja, det er jo lige noget for mig, det her. Jeg elsker jo at gætte, og jeg er også en stor tilhænger af et godt glas øl. Så det kan ikke være bedre. Det kan ikke være bedre. Kan du svare rigtigt på 4 spørgsmål, Brodgaard? Ja. Så kan du vinde en kasse rigtig dejlig påskebryg. Det lyder rigtig stort. Lad os komme i gang. Skal vi springe ud i det og tage det første spørgsmål? Ja. Hvad er det for en øl, der ikke kan købes og ej heller drikkes? Ja, den kendte jeg jo godt. Det er sokøl. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Det var også et meget let spørgsmål. Ja. Godt begyndt, halvt fuldendt. Ja. Og apropos fuldendt, kan du fuldende sætningen? Det er ingen kunst at gå på værtshus. Nej, kunsten består nemlig at kunne gå derfra. Ja, så er vi halvvejs, Brodgaard. Det er fuldstændig rigtigt. Kunsten er at kunne gå derfra igen. Ja. Nu bliver det svært. Ja. Hvis du har en kvindelig chef, hvorfor er det så en god idé at byde hende på en øl fra Pladerballe Bryghus? Det er det, fordi så vil jeg desto hurtigere kunne lokke hende i høet, hvor jeg ved hjælp af de der fremviste færdigheder vil kunne sikre mig en klækkelig lønforhøjelse. Ja, det er godt nok en noget opgraderet version af det svar, jeg har stående her på min svarkort, men der er slet ikke nogen tvivl om, at det er pointgivende. Det er jo fantastisk, Brodgaard. Så er påskebryggen næsten hjemme. Der er kun et spørgsmål tilbage. Så er påskebryggen din, hvis du kan svare rigtigt. Hør så godt efter. Hvad hedder Pladerballe Bryghus nye påskebryg? Har de forstået spørgsmålet, Brodgaard? Jeg har aldrig nogensinde blevet gjort bekendt med pågældende præparat, en sige har fået det skænket eller svagte. Jeg kender ikke til det. Jeg er fuldstændig... Jeg er mundlam. Lam, ja. Så skal vi bare have højtiden koblet på. Højtiden, påskelam. Påskelammer! Påskelammer! Det er fuldstændig rigtigt, Brodgaard! Så er påskebryggen hjemme, og du kan godt invitere familien til påskefrokost. Jeg er fuldstændig lamslået. Jeg kan ikke tænke på noget. Påskelammer. Højtidens kærligste gok.